Jeg kan fortælle jer, at ja, som I måske kan se, nogle af jer så er Chim Chaps, det her formidable formationshold, bestående af Chipmunks, de er ved at gøre klar. Vores faldskærmsspringere er der nok ikke ret stor chance for, at vi får set det, at skyerne de hænger simpelthen for langt ud til, at det kan lade sig gøre. Men en god nyhed, det er, at vi stadigvæk satser og har den ukrainske SU-27 flanker på programmet.